56.1. Det er en kinesisk kopi af den russiske AK47S med foldekolbe. Og jeg har haft den i 2 år, og den er jeg utrolig glad for. Det er absolut den mest solide AK på markedet. Bare sådan et sted som yderløbet, det er lavet med et solidt, meget tykt, meget tungt stykke stål. Og så er det, nu har jeg haft lidt forskellige AK'er, og det er den eneste, hvor foldekolben rent faktisk kan holde til lidt. Og bokke, det er rent dejligt placeret lige herinde, og i stedet for at du skal skrue, så kører du bare et lille håndtag frem og tilbage. Og finishen er super lækker, det er rigtig træ, og fuld metal det hele. Så kommer den med individuel serienummer 56.1 på våbentypen, AS på Real Sword, og så er det, nu se min den har 1630 som serienummer. Magasinerne er også lavet af metal, og de følger suverænt godt. Både high caps og mid caps 130 mener, der er 150. De har en rigtig god lyd, og de går suverænt godt på plads. Selektoren er også absolut det bedste på markedet. Vi har safe, så har vi full auto, så har vi semi, som på den rigtige, og den har en rigtig lyd, og den hopper ikke frem og tilbage, man er aldrig i tvivl om, hvad man har den i. Det er min Real Sword 56.1, som jeg har haft i 2 år, og aldrig haft nogen problemer med. Absolut fantastisk.